Ja, skynd dig hjem, prinsesse. Vi skulle nødig gå glip af farmands store festdag, skulle vi vel? Ha! Store festdag, min arm! Åh, bader! I min tid, der kunne man tale om fest, dengang jeg boede i paladset. Og se på mig nu! Synet hen til næsten slet ingenting, landsforviser foragtet og lige på sultegrænsen. Mens han og hans sarte havfolk de fester. Men bare vent, så skal jeg give dig noget at feste for. Bundslam, skidslam! Jeg vil have, at I holder ekstra godt øje med kong Tritons søde lille datter. Hun kan måske blive Tritons undergang. Godt gået, drenge. Men det var tæt på. For tæt. Åh, den lille tøs. Åh, hun er smartere, end jeg troede. Åh, med den fart, så har han kysset hende før solnedgang. Det er på tide, at Ursula tager sagen i sine egne hænder. Tritons datter bliver min. Og så vil jeg se ham spralle. Jeg vil se ham vride sig som orm på en krog.